Hej, jeg hedder Ane Weinkoff, og jeg har Weinkoff hundeadfærd. Og ja, klokken den er 10 om aftenen, og i morgen klokken 10 skal vi hente en lille flatcoated retriever, der hedder Edith. Så derfor så har vi brugt vores aften på, faktisk hele dagen, på at prøve at gøre klar til, at den skal komme i morgen. Vi glæder os mega meget. Og ja, vi kan ikke rigtig sove om natten, så hjernen fungerer måske heller ikke helt. Men vi har lavet et valperum til den her hundevalp, som vi skal hente. Og sådan en, den er jo ikke renlig i starten, så det kan være lidt smart, at vi har sådan et afgrænset område, vi kan bruge til hende. Så det er det, vi har været ved at lave til hende. Der er lidt legetøj herinde. Jeg bruger egentlig ikke legetøj til min hund, men jeg ved godt, at i starten, så hvis man har en retriever, så vil den gerne løfte på noget. Og der er ikke pivdyr i legetøjet, fordi at de fleste hvalpe, de har nok byttedrift i forvejen, så der har vi ikke rigtig brug for at putte mere stress på. Ja, så har jeg pudset vinduer til, at hvalpen skulle komme. Og det tror jeg måske, hvalpen den er ret ligeglad med. Men det er jo sådan noget, man gør, når man glæder sig til noget, og gerne vil gøre det rigtig godt. Så er tæpperne våde nu. Og der er jo tæpper både her i rummet og i gangen, når hun skal ind og ud. Fordi glatte gulv, det er bare noget råd med ikke kun hvalpe, men også med hunde generelt. Så selvom at tæpperne de ikke sådan er helt vildt pæne, så ligger de der altså. Ja, så er de våde, og det er derfor, ja altså, vi har sådan en tæpperenser, fordi der kommer jo nok til at være tis på de her tæpper her. Selvom man er dygtig til at holde sin valp udenfor, når den skal tisse, så kan man altså godt risikere, at der kommer en tissetår. Så det er smart med en tæpperenser, så vi kan rense tæpperne, når de ikke er så lækre. Så er der sådan en her. Og det den kan, det er, at hvis der kommer en tissetår, så er I klar til at tørre op. Og så er der sådan en essentiel olie, lavendel i sådan en diffuser her, hedder det nok. Nej, det hedder det ikke. Forstøver hedder det. Og så det er blandet med vand. Og det som det kan, det er, at det kan fjerne den der lugt af tis, som kan gøre, at de får lyst til at tisse der igen. Og det er faktisk også derfor, vi har renset gulvet i dag, fordi hvis det lugter af andre hunde, så får de altså mere lyst til at tisse. Så det er altså en god idé, at det lige er renset på forhånd. Så er der sådan en kasse her, som Nana har lavet i dag. Det er jo Nana, der skal have hendes egen hund, og det er en flatcoated retriever, hun skal have. Så hun har været ved at lave de der slikkemåtter, som har været i fryseren. Sådan en skal vi have med, når vi henter den i bilen. Så er der sådan nogle fyldte kødben. Sådan. Og der er også kongerne. Altså, der er selvfølgelig kød i. Jeg er jo en kæmpe kødpige. Jo, så har vi været ved at ordne hendes seng, ikke også? Fordi at sådan en hvalp der, den skal jo ikke hoppe op og ned af en seng. Det skal voksne hunde faktisk heller ikke. Så nu har vi skruet benene af sengen. Og den blev ikke helt lav nok, så derfor så har vi altså lagt madrasser rundt om sengen, som den kan gå hoppe op og ned af, så den ikke får de der hårde stød. Når den skal hoppe op og ned, så står der et bur herovre. Altså sådan en hvalp, ikke også, den tykker bare i alting, så den skal have mange kødben, og den skal også have mange af de her konger her, som ikke er så lækre, så man kan godt lige komme i buret, hvis man skal være alene hjemme med en konge. Eller bare generelt, man er blevet lidt fjollet, så kan det altså også være smart at lige få en pause i buret. Jeg er ikke sådan en, der synes, hunden skal være i buret, når den er alene hjemme. Men indtil den stopper med at ødelægge ting, så kan det da være meget smart. Det er mango. Hun er lige ved at drikke af vand. Ja, min vandskål, den står altså herude på badeværelset. Der er en hjerte i bunden af den. Men det er fordi, som I nok kan se, selvom man er en voksen hund, så er der faktisk vand hele vejen rundt om vandskålen, når man har drukket. Det er altså ret smart, den står her. Så ligger der jo sådan et hyggeligt tæppe her, og det er jo også meget fint. Men der er altså en chance for, at de næste par måneder, der er det ikke smart at have et tæppe herude. Så det bliver flyttet alt efter, hvordan valpen er. Den skal jo have en chance. Så ligger der sådan en her,
Og det er jo sådan en, der er myregiftig, og den skal i hvert fald flyttes inden i morgen. Fordi det er sådan noget, det skal en valg ikke gå og spise af. Den ligger vi heroppe, så kan den ikke nå den. Så ligger der en flåtstang her, fordi at det er jo en af de ting, som er ret vigtigt, når man har hund, at man ikke smider en masse kemikalier i hunden igennem den der medicin, de kan få for at undgå flåter. Så der skal fjernes flåter hver dag. Så er der skokasser her. Man kan jo godt lære en hund ikke at spise sko, men det kunne da godt være i starten, jeg ikke gider skændes med den om det. Så det er da ret smart, de ligger i skokasser. Så når den bliver ældre, så kan vi se efter, om den kan lære det. Så ligger der tykke ting her, fordi sådan en hvalp, den tykker hele tiden. Så den får både rå kødben og konger, og så skal den også have tørret tykke ting. Så hver gang den får lyst til at bide i mig, så kan jeg jo finde noget andet, den kan bide i. Så der står også sådan en skål her med godbidder i. Sådan at når der kommer gæster, så kan jeg hjælpe den med ikke at blive alt for fjollet. Men også hvis nu jeg har gæster på besøg, der ikke kan lide hunden, så bliver den faktisk også lukket væk, mens de er der. Så der kan man bruge godbidderne til, at det kommer til at gå godt. Ja, så har jeg jo sådan en gammel kommodeting her. Og det er jo sådan en ting, som man ikke rigtig ved, om den får lyst til at bide i. Så den står her lige nu, og hvis ikke hvalpen kan lade den være, så skal den også væk. Så har jeg et babygitter herovre. Og det er fordi, jeg har 2 hanhunde, og nu skal jeg til at have en tæve. Det har jeg ikke lige prøvet før. Men jeg ved, der kommer perioder, hvor vi skal skille dem ad. Så derfor så er der et babygitter lige her. Sådan at hunden kan se os og være i nærheden af os, men ikke være sammen med hanhundene. Ja, så står der også, det kan være til baby zooms. Men hvis den bliver lidt fjollet, så kan man godt få brug for en pause. Så kan man få det her i gangen. Og vi har selvfølgelig også babygitter hen ved vores trappe. Og så tror jeg måske, at vi er ved at være der, hvor vi har fortalt det, vi gerne ville. Jamen, vi glæder os jo sindssygt meget til i morgen. Så den her nat, den må bare gerne gå rigtig, rigtig hurtigt, så vi kan hente den her lille hundevalp.